Godmorgen. Hej sammen. Jeg er lige velkommen til den her vlog. Lige nu der ligger jeg lige vågnet, og jeg har det virkelig dårligt. Jeg er slidt under halsen, og jeg føler, at jeg har feber. Og jeg skal i DR-byen i dag. Og det er jo noget lort, når jeg har det så dårligt. Men jeg håber, jeg får det bedre, fordi nu sidder vi i bilen. Jeg har fået make-up på, at du har set lidt bedre ud, end jeg gjorde lige før. Nu skal vi ud i lufthavnen. Klokken er det 10 minutter i 8, og vi skal flyve klokken hvad? 8.40. Wow, vi er på vej derud tidligt, mor. Vi skal gå 3 km fra parkeringspladsen. Nå. Ja, okay, men nu er vi i hvert fald på vej, og det der egentlig skal ske, det har jeg ikke lige fortalt jer. Det er, at jeg skal over og besøge Sofie Lindes show, hvor jeg skal vlogge sådan bagom. Det kan være, at jeg har set nogle af mine kollegaer, der også har været derovre. Men det er i hvert fald min tur i dag, og jeg har min mor med. Ja, mor. Hej, hej. Hej, hej. Nu er vi på egen i lufthavnen, og vi er mega tæt på. Det er nice, fordi det er fandme et sjældent syn. Ja, fordi den her parkeringsplads, den er 340 km den vej. Mor spiller Candy Crush. Hun klarede banen. Hun klarede banen. På kold næs. Det er ligesom hunden har en feber. Det tager næste bane nu. Survived. Ja, toilet. Nå, nu skal vi på toilet. Ja, og så skal vi finde metroen. Ja, det er fordi, de har lavet det om, så når nu man kommer ind, så er man herinde i udenrigs. Det hedder det ikke, men jo, den her det. Hedder det udenrigs. Mm-hmm. Der er nogle fucking fede butikker her, ikke også? Mm-hmm. Det er der faktisk. Nu skal vi lige været til møde hurtigt med Adrian. Og nu skal vi med metro til DR-byen. Og jeg vil rigtig gerne i Naked. Fordi jeg gerne vil have sko, mor. Men vi er i den anden ende, og vi har lidt travlt, tror jeg. Ej, det har vi faktisk. Det har vi ikke. Jo, det har vi. Mor. Det kan vi ikke nå. Hvad hedder det? Woodwood, måske ligger det. Mor, der ligger kost. Der kan vi godt lige gå ind. Yes. X-Factor. Der. Hvad ser det? Det er der, hvor de står. Det. Der. Der. Og der. Se der. Det der. Jeg vil gerne have taget et billede foran den der bønne. Ja, det får vi. En bønne. Haha, hvor nederen for alle de andre. Vi skrider nu. Ja, see you. Kan man se det? Nu er vi der. Nu er vi der. Yes, se, der står DR. DR. Hey, det er en bønne! En kæmpe bønne! Nice! Hvor er den hen? Nu er vi kommet ind i DR-byen, ind i studie 5, hvor vi filmer det her. Og ja, det er faktisk mega spændende. De har lige haft prøver, og nu er der ikke mennesker her, men det ser sådan her ud. Og det er faktisk rigtig, rigtig stort. Jeg har lige fået at vide, det også herinde, de filmer X-Factor, hvilket jeg synes er rimelig nice. Og vi står lige og snakker med Bubba her. Han er jo fast på det her show. Og det er bare hyggeligt, fordi det er lang tid, vi har set hinanden og sådan noget. Og Benjamin, han er lige her. Han kommer også i dag. Yay! Og Bubba, han står lige her. Så gjorde man nok i det og mor, og ja, de snakker lige lidt og sådan noget. Men Nopla kommer lige om lidt, fandt jeg ud af, at det er mega fedt, fordi det er så lang tid, jeg har set dem, og det er så sjovt, og det skal nok blive grineren med dem, fordi deres humor, den er jo total ud over alle grænser. Så ja, de kommer lige om lidt, og så ellers så skal vi nok bare lige tulle lidt rundt og sådan noget. Vi har fået at vide, at vi bare kan spørge alle, hvis der er noget og sådan noget, så det er mega spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Nu er Nopla også kommet. Hej Albert! Albert Dyrland. Ja. Og vi skal bare hygge totalt meget i DR. Vi har jo været før, da vi var med i X-Factor, så... Åh, nu kæft, men jeg er lidt grøn i hovedet, men det er fordi, vi står foran en grøn skærm. Men nu skal vi lige have taget billede. To sek. På munden, Hansen. Ja, jeg er inde på munden. Og her. Nu ringer. Det ringer til. Det er Adrian, der ringer. Ej, der er forbindelse på munden. Hej, Adrian. Hej. Vi er vægtløse. ja, og vi kan godt. Ej, det er så sjovt, det er, du. Yes. Hold nu kæft. Ja, de laver lige sådan noget green screen show her. Så også, jeg kan lige blokke ud på Nopla. Det glæder jeg mig til at se det der. Hvad så? Vi er med i Sofie Lindes show.
Du kan glæde dig til at se det på lørdag. Det bliver dejligt. Vi har Benjamin og Anton med som gæster. Hvad hedder det? Har du sådan en iPhone 6 der, Christine? Ja. Og det er fandme lækkert der, må jeg lige se. Er du har da også en. Jamen, jeg har også en her. Albert og Anton har jo været herinde før, fordi de har været med i X-Factor. Det er store telefoner, de er simpelthen skamme. Nej, iPhone 6 er da det bedste. Siger ham, der lige har farvet sit hår gråt. Det er ikke gråt, det er hvidt. Godt sagt, Christine. Mm-hmm. Jeg kan bedre lide Christine nu. Mm-hmm. Jeg kan også bedre lige have det gule hår, som... Hvad vil du gerne sige om min kæreste? Hvad? Hvad vil du sige noget om ham? At han er gult hår? Ja. Det er bare det er totalt amatøragtigt, at han er gult hår, ikke hvidt. Altså. 24 karat. 24 karat. Du skal også synge, mand. Det kan jeg ikke. Ja. 24 karat. 24 karat. Din mor er parat. Jeg tager dig. Nu vil jeg varme op, og der er en masse publikum her. Se, nu skal de varme publikum op. Hold nu kæft. Tror du, de kan høre os? Han larmer meget. Ja, det gør han. Skal vi lige, vente, så han ikke larmer? Og fuldstændig op og råbe helt vildt. Woo, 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 woo. Alt noget der. Det er totalt godkendt. Det skal man faktisk. Og man skal klare mega meget noget. Det tror vi kæreste nu. Vend ind til ham, der holder sin kæft. Godt! Er I klar? Hånd! Gør det! Hold nu kæft, mand, de hånder på højt. Hvorfor? I kantine. Og vi skal, eller drengene skal have noget mad. Jeg skal ikke have mad, for jeg er ikke sulten. Men jeg skal have et eller andet at drikke. Der er meget at vælge imellem. Lige nu der går Albert ind i køkkenet. Ej! Han er simpelthen så pinlig, Albert. Hvad synes du om dit makker? Jeg ved det ikke. Jeg er ved at blive vant til det, tror jeg. Nej, din iPhone er syg. Hvad spiser du? Jeg kunne ikke lige salaten, for den var simpelthen for sund. Er det dårligt? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg synes, kyllingen den er lidt tør, hvis der overhovedet er kylling. Jeg ved ikke, om det er kalkun eller kylling. Jeg tror, det er kalkun. Men den er i hvert fald rimelig tør. Nå. Så jeg giver Bubber ret. Ja, Bubber, han har altid ret. Mm-hmm. Selfie. Ja. Hvorfor vil du have folk til at tro, at vi kaster? Jeg synes, du sidder sådan... Nej. Jeg tænker nu. One more. Okay. Hi. Lada one. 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 Albert er meget, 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 meget spontan. Og hvad hedder det? Albert han er lige hen og kramme hende herhen. Fordi at ja, han er som han er. Ja, det var lige lidt chokerende. Ja, det var rigtig hyggeligt lige at få snakket med kantinedamen. Og der blev der vekslet Facebook og numre der, så det kan være, at hun kommer med i nogle fremtidige videoer. Drengene, de har lige fanget Thomas Buttens hjørne her på broen. Ej, må mit snapper. Han står lige der. Ej, hvor er det vildt. Lige nu, der står vi inde i trykken, som jeg har bare fuldstændig overset, og nu har vi den her. Vil du være? Nej, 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 nej. Nu er der kakao på væggen. Nej, nej, nej. Det koster 4 kroner, der ligger noget sukker på gulvet nu. Det gjorde der også. Det er vigtigt. Vi skal have sådan noget, vi skal have fat i. Det er vigtigt. Ved I, hvad der er sjovt? Ham her. Han sidder i øret på Sofie inde i studiet, så han siger til hende, hvad hun skal sige. Så er alle børn hermed opfordret til bare at sende spædbørn, hunde, katte, børn. Se, ind i køkkenet, så skal der leges. Det er mega sjovt. Det viser jo faktisk lege lige om lidt. Og ham her, han sidder og siger, hvad kamera der skal skiftes. Hvem er han der? Det er mega smart. Hvad, vi skal lige, Sofie, vil du lige sige hej til min vlog her? Ja, det kan du tro. Det er jo på YouTube, det her. Hej alle, der følger Christines blog. Prøv at... Vi har fået besøg af hende i dag. Hun er en kæmpe for os. Hun er også sød i virkeligheden. Så bliv ved med at følge, og bliv ved med at hænge ud med hende. Og så håber jeg selvfølgelig, at hun siger en masse gode ting om mig. Det gør jeg, det er mega fedt. Ja, det er rigtigt. Vi er så glade for, at du er her. Jeg sad i det og spiste andet på stammer.
Og der er så meget mad her, så ikke rejt muligt. Og nu har jeg spist alt chokoladen, så nu må jeg gå videre til noget, der er lidt tyndere. Jeg har brief lige nu. Jeg gider fucking ikke mere, mand. Okay. Hej. Kan du sige, hvad du laver? Jeg er Bubas personlige assistent. Og du ligner faktisk Buba lidt, synes du det? Jo. Jo, det gør du. Tror du er rigtig god til det, du skal, ikke også? Så du skal være med i showet i dag? Ja. Ja. Har du fået sådan en lille mikrofon på her? Ja. Ja? Så kan man høre dig? Ja. Det glæder vi os til at se. Ja, så hvis jeg nu siger hallo, så bliver det scannet ind, og jeg bliver hørt. Netop. En eller anden mystisk person. Super. Det er rigtigt. Ja. Tak for det. Så hurtigt på det sociale medie. Hej. Skal jeg kigge i det der? Kan du bare præsentere dig selv? Jeg hedder Joachim, og jeg er med i en vlog. Det er det første gang, jeg nogensinde har hørt en vlog. Ja. Det er, hvor man filmer sig selv. Er det bare, altså... Du følger mig i dag, så har jeg filmet siden i morges. Men må jeg godt spørge noget hurtigt? Mm. Er det bare selfie, bare med video? Ja. Skulle det så ikke bare hedde Vilsolf? Ah, det kan man ikke. Den har jeg ikke tænkt over. Hvad laver du sådan? Ja, altså nu her. Jamen sådan generelt. Generelt. Jeg har været i USA i 5 uger og lavet dyreprogram med tiger. Verdens farligste dyr. Hollywoods vildeste dyr, ja, hedder det. Jeg var sammen med en mand, som havde 8 kærester og 60 tiger. Slå den. Sig det bare. Fedt. Mm. Jeg badede med en liker. Altså en liker, en blanding mellem tiger og løbe. Var det nice? Var du bange? Jeg var pis bange. Den er en lille hest, jo. Det er en pony, bare i løbet. Nå. Ja, så. Okay. Skal du ikke sige noget, når du vlogger? Jo, men nu er det jo dig, der er på. Nå, er det rigtigt? Jeg præsenterer jo lige dig. Jamen ellers så laver jeg ikke så meget, så passer jeg Sofies hund. Sofies hund? Den er der. Den der. Ja. Passer du meget, Sofies hund? Ja, det sker. Hvorfor? Imens du laver program. Ja, okay. Så passer jeg den. I gode venner. Ja. Sofie er også dejlig. Mm, hun er rigtig dejlig. Det er Carla, det her. Hej Carla. Hej. Hvad laver du? Jamen, jeg er på det her program. Det er mig, der tager mig af bandet, normalt. Lige i dag har jeg været til praktikantdag, men normalt er det. Og klipper nogle af indslagene. Ja. Mm? Ja. Nå, hvad laver du ellers i dit liv? Jamen, jeg er under uddannelse, så det her det er min praktiktid, hvor jeg er her. Og nu er det ved at optage. Og så har jeg også en blog. Så har du også en blog, ja. Nemlig. Her kan I følge hende. Og det kan være, I kan genkende hende fra et eller andet. Hvis I kan det, så skriv lige i kommentaren, hvad I kan genkende hende fra. Vi siger det. Ikke, så kan de gætte det. Husk at se Sofie Linde show. Det er pisse sjovt. Det er pisse sjovt. Det er for sjovt. Det kan jeg tror også godt, I kan fornemme det på de snaps her. Eller vloggen. Mega morsom. Mega sjovt. Er du træt? Jeg er mega træt, mand. Vi har været herinde siden klokken 12, og nu klokken 5:30. Kvart over 6, som Christines mor sagde. Jeg er mega fucking træt. Altså, jeg kan godt drikke en Red Bull eller 2. Du har en breezer med kameratasken. Nå, jeg sgu da. Godt, du siger det. Han er helt væk. Han er helt ristet. Fuldstændig knast. Ej, jeg ved ikke, om jeg gider at drikke nu. Nå. Det er også kun mandag, jo. Jeg filmer allerede. Hey, yo! Det er pisse sjovt der. Hvad skal vi? Vi har... Og mig og mor har, vi har lige spist pizza. Det er ikke så spændende med den her så langt. Nu skal vi snart med en taxa ud til lufthavnen. Klokken den er 7 nu, og vi skal med flyveren 8:30, så det har været en lang dag, og jeg er træt i hvert fald. Og er egentlig heller ikke helt på toppen stadigvæk, men sådan det. Og ja, jeg glæder mig sådan til at komme hjem. Jeg har da en kæmpe vunds lige smalleren, mand. Jeg har mega mange, prøv lige kig. 1, 2, 3, 4, jeg har mange her også, 4, 5, mange. Ja, det er forfærdeligt, men nu skal vi i hvert fald til at ud med lufthavnen i en taxa. Er det bare sådan stille?
Jeg troede, du ville spørge om noget. Hej. Så sker der ikke en skid. Jo. Hvad så? For sig selv. Tak for i dag. Det har været rigtig hyggeligt. Ja, det er. Og det er det faktisk altid. Mm. Det er det. Ja. Jeg håber også, du har fået en masse ud af det. Mm. Det har jeg. Det har jeg. Det var så spændende. Og det, vi snakker om, det er jo studie. Det er jo en helt arbejdsdag. Det er jo... hvad hedder det? Et talkshow. Det har været med publikum. Det har været bagved. Du har været i kostymen. Du har været hele vejen rundt. Det har jeg. Jeg har stået Christian Dejen sammen uden bukser på. Det er det. Mm. Og det var jo let nok. Mm. Det var det. Du kunne nærmest ikke engang nå op til ham. Nej. Det kunne jeg jo ikke. Nej. Stor mand. Ja. Hvordan har du det med at være færdig med showet nu så? 10 show. Jamen det er jo både skønt at være færdig, fordi du ved, så er det ligesom hak, så done. Og så også lidt, det gør lidt ondt i hjertet, fordi du ved, man tænker ligesom, man har godt lige har taget 10 timer. Mm. Ja. Så det er lidt ligesom, kan man ikke sammenligne det med lejerskolebussen, der stopper der, ikke? Altså det har været fedt at være afsted. Nu skal man hjem, det bliver også fedt, men på den anden side... Så er det lidt trist. Man kommer til at savne det. Mm. Men så er der et nyt projekt. Ja. Nu er jeg sådan set færdig for den her vlog. Du lavede lige den der. Så kom, ja. Vi er klar. Du er færdig med bloggen. Jeg er færdig med bloggen nu. Og tusind tak, fordi I så med. Jeg har lige en mus her til sidst. Det er rigtigt. Og vi sidder næsten helt alene i et tomt studie uden lys, og der har været gang i den hele dagen. Det er rigtigt. Og vi er trætte, og jeg skal hjem i skole i morgen, og jeg er faktisk lidt halvsyg. Åh nej. Men så, ja. God bedring. Tak. Men husk at følge mig på Instagram, hvis I gør det i forvejen. Og det skal man, det er obligatorisk i slutningen af min video. Så du skal lige lave en wave. Du må ikke lave det samme som mig, det skal være noget... Så går jeg den anden vej. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke, en wave går den vej. Ja, men det behøver ikke være en wave, det kan også være sådan noget... Eller... Er det for gammeldags? Jamen, så skal du gøre den hele vejen, fordi så skriver jeg navnet sådan på, med... Nå ja, så kan man... Yes! Au! Tusind tak for I så med. Hej! Hej!